Der er den, på broen. Og bussen hænger ud over kanten. Lad os spænde den ind, før den falder. Hurtigt, vi må hive den op igen. Den er for tung. Og den falder. Techno Racer! I sidste øjeblik. Ghosty Spider, hold ud. Jeg trækker den op på broen igen. Nu! Sådan! Ja! Nu kan I godt komme ud alle sammen. Hvad? Hvor er passagererne? Hvor er chaufføren? Hej venner. Tak fordi I reddede bussen. Jeg havde allerede reddet alle, før I dukkede op. Jeg har altid troet, at du var en skur, Green Goblin, men mand op, der hjalp du os virkelig. Tusind tak skal du have. Og hej, Team Spidey. Nej. Ingen tak er nødvendig, kære chauffør. Jeg er bare glad for, at alle dine passagerer er i sikkerhed. Især børnene. De er så sandelig vores fremtid. Så hvor er alle passagererne nu? De venter om hjørnet og venter på at blive samlet op af en anden bus. Vi må hellere sørge for, at alle har det godt. Jeg går med jer, og tusind tak, Green Goblin. Se den lige. Se, det kalder jeg for en mega sej maskine. Ja. Techno Racer, start motoren. Kan du give den ordre med den dims på din arm? Techno Racer, tag tilbage til netbasen. Og den kan finde rundt. Mander, jeg burde også få mig en superheltekværn. Den skulle hedde Super Turbo Anti-Skurko-cyklen. Ja, så kunne vi køre rundt sammen. Ja, det tror jeg altså ikke er nogen god idé. Jeg ved det. Du stoler ikke på mig. Jeg vil nok heller ikke stole på mig, hvis jeg var dig. Jeg har gjort så mange slemme ting. Stop! Jeg må hjælpe den dame. Og jeg er lige ved siden af dig. Det er okay, fru. Jeg klarer det. Og jeg klarer den også. Hjælper Green Goblin en af spideyerne? Og hvor skal du så hen? Nej, ikke dig. Ikke så hurtigt. Green Goblin? Yep. Det er perfekt. Hvis du stopper ham, spiderfyren, så giver jeg dig halvdelen af, hvad der er i tasken, efter jeg er sluppet væk. Hvad med, at jeg tager det hele? Jeg vidste det. Jeg mener, jeg tager det hele og afleverer det tilbage til den rare dame. Sig mig, hvad er du egentlig for en superskurk? Den slags, der er blevet god, din slemme forbryder. Du skulle skamme dig. Så Green Goblin er en af de gode nu? Det forstår jeg ikke. Nu har du min taske. Værsgo, frue. Men du afleverer den. Tak for det. Mange tak skal du have. Jeg var helt sikker på, at du ville beholde den taske. Det forstår jeg. Men det vil jeg aldrig gøre, nu hvor jeg er blevet god. Jeg troede ikke, det var muligt, men det er du vel nok. Synes du virkelig? Godt. Abonner for at se flere videoer, og gå ikke glip af dine yndlingsserier på Disney Junior.